søger. Dygtig. Og så kommer det her, som der er nogen, der synes, der er vildt forfærdeligt. Det er det, jeg kalder en fodautomat. Jeg står bare her, jeg gør ingenting. Min hund går selv ned og tager den igen. Og det får den selvfølgelig en godbid for. Og lige så længe jeg bliver stående, lige så længe vil hun blive ved med at gå tilbage på den. Og hun gør det, fordi hun ved, at hun får en godbid. Det er ikke synd for hunden. Det, der kan være synd for hunden, når man laver nosework, det er, hvis man bliver ved med at bede hunden om at udpege den. Hvis jeg nu havde sagt, vis mig den. Hvor er den henne? Du er dygtig. Og min hund, den ikke havde ville gøre det automatisk selv. Hende der, hun kan ikke få nok af at vise den igen og igen, fordi hun ved, hun får en godbid for det hver evig eneste gang. Og det svære for hende, det er at finde den første gang. Ikke alle de efterfølgende. Hvis det var, jeg ikke ville have, at hun skulle gå til den samme kilde igen og igen, så ville jeg flytte mig væk fra kilden, eller stille mig foran den, så ikke hun kan komme til den. Så længe jeg bliver stående, så hun har muligheden, og jeg bliver ved med at belønne hende, så vil hun blive ved med at tage den. Der var jeg for hurtig. Så det er en hund, som jeg kalder for en fodautomat, eller jeg er en fodautomat for min hund, og min hund, den elsker det. Kan I have en god dag derude?